Well, hello there. Den tager vi lige en gang til. Well, hello there. Jeg kan ikke finde ud af at tale. Well, hello there. Tobias er bag mikrofonen. Så kører det. Næsten da. Velkommen til endnu en video her fra Freaky Ninja Sim. Jeg har fået æren endnu en gang med at være stemmen bag et af de her sådan, speed builds, tror jeg vi kalder dem. Fordi de er jo ikke så lange. Vi har simpelthen gang i noget, som jeg overhovedet ikke blevet sat ind i, hvad det er, vi skal bygge her. Det er noget bygning i hvert fald, og det ligner noget restaurant, café af en art. Der er i hvert fald lidt bord med nogle fancy paraplyer der, som dækker for solen. Me like. Det kan jeg godt lide. De fleste af jer er sikkert efterspurgt Nina. Nu har jeg ikke lige sådan på det sidste fulgt med i de seneste video-uploads, men hvis der er nogen, der har spurgt, og hvor jeg bliver af, og om jeg ikke snart skal lave noget igen, så her har I mig tilbage. Har I savnet mig? Så er det dejligt. Jeg er også glad for at være her igen. Nå, men den her bygning, som ligner et... Jeg skal være svaret skyldig, hvad det er. Jeg ved det ikke. Hotel, café, restaurant, ting, eller sager. Der, jeg ved ikke. Der er i hvert fald lige blevet sat nogle markiser op, og så laver vi lige en... Er det en overetage, som vi ser her? Det kan også godt være, det er bare et hus. Jeg aner det ikke. Kromutter har gang i noget her. Det og kan ikke rigtig beslutte sig for, hvad for en type tag, der skal være på det. Men det er også fair nok, altså... Der er jo tonsvis af tag. Og det ser sådan lidt... Det ligner sådan en gammel... Det ligner sådan en gammel landsby. Jeg kommer til at tænke på julekalender, fordi det er snart jul. Den gamle by. Eller jul i gamle by, hvis der er nogen, der kender den. Det minder sådan lidt om det. Jeg ved så ikke, om det er derfor, hun har fået inspiration. Det skal simpelthen være et svar skyldig. Det kunne godt ligne noget... Noget restaurant, for nu kommer der et skilt op der. Og igen et skilt op der. Det er ikke et kamera, et gammeldags kamera. Nej, der. Det ligner sådan en blomst. Det ligner noget café af en art. Det blev da rimelig lille, det der skilt. Skulle det ikke være større? Nå, nok om det. Flere markiser. Vi nægter simpelthen at gå ned på markiser. Det er solafskærmning i bedste klasse. Fin mur, vi har her. Mursten, tror jeg i hvert fald, det ligner. Men når man så kigger ind i det, så ligner det som om, at det er... Ja, nej! Undskyld! Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad det her det er. Om det er en restaurant, eller om det er en café, eller et hus, eller... Fordi når man går ind og kigger i... Altså, hvis jeg nu kunne få lov til at styre det, i stedet for bare at skulle se det, så var det meget nemmere at bevæge mig hen til, hvor jeg nu ville kigge. Men nej. Så skal der lidt plantekasser op. Med nogle pæne blomster, nogle caféborde. Altså jeg hælder stadigvæk til, det er en form for café eller restaurant, men så igen, så kigger man indenfor. Det er ikke noget, det er et hus eller et eller andet, der er nogen, der bor der. For God's sake. Det er ikke nemt at være mig. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen også, når det er, at jeg sidder og prøver at gøre mit bedste her for at kommentere det i fedeste stil, så sidder der nogen og griner mig op og ned af ryggen. Det er jo helt forkert. Det ligner altså en café restaurant agtigt. Det kunne også godt være det... Nej, det er det da. Det går alt for hurtigt. Jeg har ondt i øjnene. Altså nu fjerner vi det hele, så er det jo virkelig værd at se. Det bliver en udfordring for mig det her. Det ligner utik ind. Jeg kan ikke finde ud af det her. Det går virkelig skidt. Og jeg sidder i og kigger med derude, og så tænker I, hvad laver jeg? Hvad snakker jeg om? Jeg ved det ikke, for jeg ved ikke, hvad det er, vi skal snakke om her. Er det et hus, eller er det en restaurant, eller er det en café? Okay, jeg har besluttet mig for, at det bliver en restaurant-café. Fordi der er paraplyer udenfor, der skyer for solen, og vi har markiser, som vi nægter at gå ned på udstyr med. Det må det være. Det kunne også være en restaurant, skråstreg café, skråstreg hus. Det vil sige, hvis der er en, der har virksomhed der, så arbejder man i en restaurant, og så er det sådan set også den private bolig. Jamen, jeg aner det ikke. Jeg ved ikke, om jeg har den der fornemmelse med, at jeg frygter, at jeg måske lige skal hive hende ind, og så kan hun lige selv forklare, hvad det er. Men nej, den kan jeg sgu få lov at sidde med. Og så skal jeg prøve at forklare jer, så godt som det overhovedet er muligt. Det trækker lidt pænt. Det kan jeg godt lide. Nej,
det er en restaurant-café, sådan tror jeg næsten der. Og der bliver bygget på livet løs. Det vi kan se her, det er vist... kan man kalde det forhallen, der hvor man bestiller. Der hvor selve køkkenet er. Hvor det hele det bliver tilberedt, forberedt, lavet. Så kan man jo sidde udenfor og spise, hvis det er det, man gerne vil. Og jeg tror, at når hun har bygget det her, så har hun haft det svært ved at finde ud af, hvad skal jeg vælge? Skal det være det ene eller det andet? Skal jeg have trægulv, skal jeg have flisegulv? Og fæsende tapeter ser rigtig godt ud. Igen har jeg altid været... hvad hedder det? Ikke forundret. Jeg er altid imponeret over, at hun altid kan finde på nye ting at lave, og... det... så selvfølgelig er det jo aldrig det samme. Sims er simpelthen... den... eller det spil hedder det jo så, hvor man kan få tiden til at gå, og det er ikke et spil, man som sådan kan gennemføre. Man starter på det helt fra bunden, og så vælter det bare ud med idéer. Jeg elsker det. Men i stedet for, at jeg skal sidde og tale tomsnak her, så kan man jo så passende gå over og så nævne den nye pakke, som fik eller får udgivelse i morgen. I dag er det jo så nok i morgen i dag. Nå. IDK, I don't know. Den hedder hund og kat. Og den er fed. Af hvad jeg har set indtil videre. Når den kommer ud, altså I skal virkelig glæde jer til den. Fordi at Nina har været så heldig at vise mig, at man kan lave gadekryds. Ikke kun af hunde, men også af katte. Og så har hun fundet på to navne. Katten hedder Mr. Mutz, og hunden hedder Musse. Det er meget sjovt, den hedder Musse. Hvorfor det, spørger du så? For jeg hedder Misse. Det ligner utilgængeligt noget restaurant, café, af en art, for der kom der lige en kaffekop op der med noget, ja, der kan man bare se. Og det er der kvarje, der står derovre. Det ligner det. Så skal vi bare have nogle fisk i det. Der mangler nogle fisk. Det kan være, det kommer med i dyrepakken. Så kan man tilføje fisk til akvariet. Altså et akvarie uden fisk, det er sgu lidt kedeligt. Hvis jeg selv skal sige det. Har I det ellers godt derude? Det håber jeg. I kan jo altid skrive i kommentarfeltet, hvad I synes. Hvordan I har det. Hvordan det går. Hvis I eventuelt mangler et eller andet. Synes I, der skal forandringer til? Skal vi lave helt vildt om? Hvad som helst. Kommentarfeltet er åbent. For enhver, som byder sig ind og ser på de fantastiske videoer fra Freaky Ninja Sim. Nu er jeg faktisk ikke engang klar over, hun har været aktiv med det her siden. Hvis jeg tænker, at det skal være et år? To år. Ja. Min mandlige intuition siger 2 år. Så det er også det, jeg går ud fra. Intercity-tog til Aarhus afgår fra spor 2. Om 5 minutter. Sådan er det, når man glemmer at lydløse sin telefon under videooptagelser. Det kender jeg godt nogle gange selv. Du skal bare se, når jeg sidder og laver radio derhjemme, eller et eller andet, og hun så sidder og spiller Sims. Det er cool, men når man så sidder midt i et eller andet speak, og man har engang i en nyhed, der måske ved man bare 3 minutter eller et eller andet, og så lige pludselig så sms'er telefonen bare, og så... jeg har ikke bedt om Intercity-tog ind på perronerne, mens jeg laver mit speak. Og så kommer det bare den tilbage i, undskyld, det var ikke med vilje. Jamen, de her undskyldninger hjælper ikke. Du har ikke lydløst din telefon, så det kan jeg ikke bruge til noget. Nej, sådan er det. Nok om det. Det er ikke, fordi det skal være et problem. Når man ikke laver det live, så kan man altid tage det om. Og det har altid sin fordel. Om små, skal vi sige 5 minutter, så er det blevet tid til, at vi skal have en lille oversigt over, hvad det er, hun har fået bygget her. Det der er i hvert fald lokummer, det kan jeg se. Retro lokummer. Er brættet lavet af træ? Det ser sådan ud. Og det er sådan lidt...
det er to toiletter, og den der streg, man så ser i midten. Det er ikke ret fedt, hvis man så kan sidde og se hinanden og snakke med hinanden. Men mindre der selvfølgelig skal være en mur, det kan jeg ikke se. Oh, okay, det skulle der. Ellers så ville det være sådan lidt ret... Jeg går lige ind på WC og sætter mig lige her. Jeg ved, det kommer til at tage et par minutter, fordi jeg skal lave lidt bummelum. Så kommer den anden. Der skal bare lige hurtigt ind og hvad skal vi sige? Strinter, og så er jeg færdig. Hey, hvad så der, mate? Hvad laver du? Jo, det er cool. Hvad laver du? Jeg laver bummelum. Hvad laver du? Jo, jeg strinter bare. Det er bare lidt hurtig omgang. Fedt. Det kommer heldigvis ikke til at ske, fordi at der er en mur mellem de to toiletter. Heldigvis, og gud skal takke og lov for det. Så er der en forsinkelse for, at jeg lige ved fra DSB i min øresnegl, at Intercity-toget til Aarhus er 5 minutter forsinket. Vi beklager meget. Et resume, eller en lille oversigt over, hvad det er, vi har gang i her, eller hvad det er, der er blevet bygget, kommer om små 4 minutter. Og jeg sidder stadigvæk og gætter på, at det er en restaurant, café, og så har vi et lille hyggehjørne, og så kan man sidde og spille skak. Hvis man lyster det. Ja. Intercity-tog til Aarhus er yderligere forsinket i 5 minutter. Vi beklager meget. Det er så hyggeligt. Nu som en dag som i dag. Det er en ganske almindelig torsdag. Det er bare den 9. november. Jeg plejer at være på arbejde. Men jeg er så heldig, at jeg har fået forlænget weekend. Nej, det har jeg ikke haft lang tid. Og så har jeg selvfølgelig tid til at sidde og... Hvis nogen vil måske sige det. Du ødelægger Ninas video med det, du siger. Nej, det gør jeg ikke. Hun beder selv om det. Så du skal ikke regne med, at det bliver totalt super perfekt. Nå, om en små 30 sekunder, så er det tid til en oversigt over, hvad det er, at vi har fået bygget i den her speed build. Jeg har hele tiden tænkt på, det kan være restaurant-café. Det kan også være et hus, som man kan bo i. Jeg har aldrig fået det endelige svar på det, men det er også fuldstændig lige meget. Nu kommer oversigten over, hvad vi har fået bygget. Det ligner til forveksling en restaurant-café, som min mandlige intuition havde på formodningen. Og det ser jo rigtig godt ud. Så har vi så et billede af restaurant-caféen indvendigt. Det ligner en lobby eller foyer, der hvor man kan få lavet sin bestilling. Og så har vi et lille hyggehjørne, der er lidt sofaer, lidt pæne puder, lidt fine lamper og en lille bjørneskins tæppe. Så har vi lokummerne, hvor jeg først troede, at der ikke var nogen mur imellem de to lokummer. Og så kunne man sidde og snakke med hinanden. Hvad så der, bro? Ja, det er cool, bro. Jeg pøller. Det kommer ikke til at ske. Der er en mur heldigvis, så man kan få fred, når man sidder og kan passe sig selv. Det er nogle fine omgivelser. Jeg kan godt lide både gulv, træ, døre, alt det, der er gulvvægge hedder det så, og dørene, som er valgt. Alt i alt, en pæn bygning, som jeg vil til slut mene, det er en restaurant-café. Det endelige svar, det kommer nok, når man kigger på titlen. Så har det nok noget helt andet af navn, end det jeg sidder og siger. Men nok om det. Det er pænt. Det er sådan nogle gange, så jeg har altid kunne forestille, jeg ved ikke om jeg har sagt det i nogle af de tidligere videoer, men hvis man skal have et hus, og man har råd til at bygge det hele fra bunden, så bygger man det op i Sims, og så viser man det til sin arkitekt, og så kan du godt sige, værsgo at gå i gang. Det var så hvad vi havde at byde på for den her video. Det var lidt anderledes, jeg ved det godt, jeg beklager. Undskyld. Vi ses.